Goddag derude. Jeg er på vej ud til Robotool. Det er det sted, hvor jeg arbejder. Jeg er PLC-programmør, og jeg arbejder med de her robotanlæg, som Robotool de laver. Vi søger i øjeblikket nye PLC-programmører og nye automatikteknikere til at hjælpe os på de her anlæg her. Vi laver sådan semi-store anlæg til industrien, primært i Danmark, enkelte anlæg i udlandet. Lige i øjeblikket der har vi et stort anlæg med 7 robotter med en masse koordinerede bevægelser. Vi har nogle store anlæg, hvor vi har altså 2 store robotter, 4 meter høje robotter, som håndterer store stålemner. Og alle mulige andre forskellige, man kan sige, komplicerede lasergraveringer og flere forskellige dele, som vi laver derude. Altså Robotool, det er et automationshus, hvor at store danske virksomheder ligesom siger, at vi vil gerne have automatiseret dele af vores proces, eller vi vil gerne ligesom have lavet udvidelser til vores fabrik. Det er primært det, vi laver. Og vi har så særlig fokus på robotter, der indeholder, på anlæg, der indeholder robotter. Men vi kan teknisk set lave alle slags typer automationsopgaver til industrien. Men det her det er altså en video, hvor at vi søger en PLC-programmør, og vi søger en automatiktekniker, måske faktisk flere. Og vi har udvidet vores hal, vi har lige fordoblet kapaciteten og fået kontorplads til 12 nye programmører og teknisk personale. Jeg havde adgang til fabrikken, og jeg kan også godt lave videoer af de her forskellige anlæg, der er derude. Så hvis der er nogen af jer, der er interesseret i at se dem, så er I meget velkommen til at komme med. Her den 19. i den her måned, der har vi stor messe, der er der også mulighed for at komme med. I beskrivelsen til den her video, der vil der være mine kontaktoplysninger, og så personalechefen Kim, hans kontaktoplysninger også. Det er ligesom ham, der står for ansættelse af ny personale. Og så vores ejer og direktør, Leif Thomsen, ham vil man også godt kunne komme til at snakke med, men ja, i mindre omfang. Men hvis I er interesseret i det her, så siger I til, og I kan skrive til mig, og I kan skrive til Kim, og så kan I altid komme ud og se fabrikken, hvor vi laver alle vores ting. Og ellers så bare, hvis I er interesseret, så sig til, så finder I ud af noget. Det er godt. Håber, at vi ses derude, og hygge jer.